Har I ikke råd til psykolog? Skal vi rundt i mit hoved? For at finde bygningsfejl i mit sortsyns DNA. For meget der skal fikses. Jeg har ikke mere tid. Jeg har ikke mere tid tilbage. Jeg tæller opgivende hver eneste sekund. Tæller på fingrene til det gør ondt, så mine dage bliver tændt.